Det her er 8. afsnit i historien om et teater. Et ganske almindeligt og kedeligt og fuldkommen vidunderligt teater. Hvis du vidste, hvad det kan gøre ved et menneske, vil du sige det samme. Jeg vil sige, det har jo alle dage været, hvis man kan kalde det legetøj, så har det været mit allerbedste legetøj. Jeg havde også nogle venner, men altså mit bedste ven, det var mit dukketeater. Jeg kunne både trække mig tilbage og være i min egen verden, og jeg kunne også være sammen med en masse gode venner og spille teater og kunne spille for dem. Så det vil sige, den sociale side, som er utrolig vigtig i dag, den kan man stadig have der. Men altså, dukketeateret var en meget, meget stor, det vigtigste legetøj, eller hvad vi kan kalde det, interesse i de der år, fra jeg var 10 til 14 år. Eller sådan noget. Alle de stunder, vi har siddet under krigen og efter krigen og skåret ud. Nej. Men mine forældre og min bror og jeg, vi nød det der. Ja, det var vidunderlige stunder. Jeg lå om aftenen, når jeg var gået i seng og havde stillet det op på mit værelse, og nægtede at slukke lyset i teatret, for jeg lå bare og kiggede ind på det, og forskellige scenerier. En af dem, der også blev ramt dybt i hjertekuglen, er Kasper Bech Holten. Han fik som voksen sin drøm opfyldt om at blive operachef på Det Kongelige Teater og iscenesætte Wagners 16 timer lange opera Ringen. Selvfølgelig først efter at have opført den på Modelteater. Udover at spille de her færdigindspillede komedier, man kunne købe, eller stykker, man kunne købe med kulisser og bånd til, jamen, så begyndte jeg at kaste mig over og begynde at spille opera på Dukketeateret, begyndte at eksperimentere lidt med selv at lave nogle kulisser. De var nok lidt naivistiske i stilen, da jeg der som 12-årig for første gang kastede mig over en Wagner-opera. Så prøvede jeg at genbruge kulisserne fra Elverhøj. Synes jeg, de passede fint til Wagners Ringguldet, fordi Odin i Wagners Ringen, han har jo klap for øjet, det har Christian 4. jo også. Så der var nogle ting der kunne genbruges. Men senere gik jeg så langt, da jeg i mine teenageår endte med at spille hele Ringen for familie og venner. Godt nok fordelt over 4 år, men alligevel med kulisser, vi selv lavede. Det var ved at afstedkomme ind til flere katastrofer, hvor jeg var ved at sætte ild til hele lejligheden, når vi skulle lave de store ildeffekter i Valkyrien og forskellige andre ting. Men det blev faktisk en meget stor passion for mig. Så vi spillede musikken på plade, Karians indspilning, og så stod min bror og jeg inde i den ene stue med sådan rødt klæde rundt om Dukketeater, og så sad familie og venner inde i den anden stue. Jeg har senere ladet mig fortælle, at de satte sig pænt til rette, inden forestillingen startede, og så i løbet af, når musikken var gået i gang, så listede de ud i køkkenet og fik sig en mad og en sludder og en kop kaffe og sådan noget, og kom så tilbage igen, inden akten sluttede. Havde nogen sagt til mig, at jeg skulle få lov til at instruere opera i det store format, og for den sags skyld lave hele Wagners Ringen i det store format. Så havde jeg knebet mig selv i armen og sagt, det kan jeg ikke tro er sandt. Men selvfølgelig var drømmen der et eller andet sted, og det var vel også derfor, jeg gjorde det. Fordi den her følelse af at skabe teaterets magi, jamen den er der jo på en måde lige så meget, når man laver modelteater, som når man laver det i det store format. Ideen er den samme. Mange af de største kunstnere, mange flere end jeg kan beskrive i de her udsendelser, begyndte deres karriere med modelteater, især instruktørerne. For på et modelteater får man indblik i alle funktionerne. Når du har et modelteater, så er du jo direktør, instruktør, skuespiller. Måske ikke så meget scenograf, medmindre du tegner det selv, men du er trods alt, du er også tekniker, jeg mener, du er scenetekniker og regissør. Det er dig, der bestemmer, når ja, det hele. Altså Dukketeater er jo teateret i lille størrelse, og det vil sige, lige så kreativt som teateret er, lige så kreativt er modelteateret, bare skalere ned selvfølgelig. Og det vil sige, at du kan arbejde med lys, du kan arbejde med lyd, du kan arbejde med farver, du kan arbejde med tredimensionelle udtryk også. Man får lov til det hele, og med det mener jeg, at alle funktioner er samlet på sådan et modelteater. Man skal tage sig af lyset, man skal tage sig af teknikken, hvordan kommer figurerne ind og ud, hvordan kommer scenografien, altså kulisserne, op og ned. Hvordan kan man få det til at blive som det størst mulige eventyr og den størst mulige oplevelse for de publikummer, der sidder og oplever det. Og nu skal jeg så finde en eller anden måde, hvor jeg kan få dig til at sige, at det var modelteateret, der skabte din karriere. Nej, det var det ikke. Andet end, jeg synes, det var sjovt. Altså, det var skægt jo. Og det var så æstetisk og så yndigt, og det var på samme måde, som der var publikum på, og stole sat op i hjemmet og sådan noget. Det var meget skægt. Man kan sige, det var medvirkende. Det var medvirkende? Ja, det var det jo. Okay. Og det var jo heller ikke så unormalt dengang. Det var meget udbredt. Ja, alle spillede lidt dukketeater. Ej, blot til lyst, den gamle. Ja, præcis. Ja.
Dengang vores ramponerede teater kom ind i stuen, havde jeg ingen idé om, hvor mange danske kulturpersonligheder, der er rundet af modelteateret. Og jeg havde bestemt ikke forudset, hvilken besættelse det skulle blive. Især børnenes ambitioner steg dagligt, og da jeg som den eneste ikke skal i skole, min kone er nemlig også skolelærer, er det blevet mig, der laver det meste arbejde. Altså, i stedet for det arbejde, der egentlig er mit arbejde, og som jeg nok burde lave. I dag skal jeg forsøge at give Aladdin en lampe i hånden, der kan lyse. Det vil sige, at først skal jeg male en helt ny figur. Der er nemlig noget ved Aladdin, som altid har generet mig. Det er Aladdin-figuren her. Han skal jo faktisk kunne holde en lampe i hånden. Og der findes ikke nogen figurer, hvor han har en lampe. Så det er det første, vi skal have gjort. Vi skal have taget en fotokopi af ham, og så skal han have en lampe i hånden. Og jeg har en lumsk plan om, at den lampe også skal kunne lyse. Se om det kan lade sig gøre. Jeg så faktisk en lampe hos en af mine modelteatervenner. De har sådan en kopi af Aladdins lampe stående. Så tænker jeg, den kunne jeg bruge til at tegne efter. Så det vil jeg gøre nu. Så jeg vil prøve at tegne lampen ind oven på fotokopien her. Så den sidder nogenlunde der, hvor den skal. Sådan her skal den cirka se ud. Og det skal jo så fyldes ud med hvid først. Man behøver ikke bruge en masse penge på farver. Gode farver er dyre, dårlige farver er billige, og det her behøver ikke at være så gode farver. Først skal jeg bare bruge noget hvid, fordi først skal jeg bare dække den der figur med hvid, lige præcis der, hvor lampen skal være. Hverken mine farver eller pensler er helt oppe at ringe. Men på modelteater er det et godt gammelt princip, at man bruger det, man har. Ellers kan det godt blive lidt dyrt og besværligt, det hele. Og det kan jeg så dække med en kobberfarve af en art. Nu mangler der bare én ting. Det er hans højre hånd. Vi skal på en eller anden måde have ham til at holde på lampen. Så jeg skal tegne en ny hånd ind, som skal sidde hernede. Jeg laver det bare sådan nogenlunde med blyant, og så tegner jeg det ind bagefter. Så først så forlænger vi armen hernede af, og så laver vi lidt plads til en hånd. Den skal vi så male ind som hånd hernede. Og så skal jeg også have noget af hans ærme der. Det er sådan en lilla, så der skal vi have noget blå. Og noget rød. Sådan, så er vi da kommet lidt tættere på hans ærme, ikke? Sådan her. Nu holder Aladdin lampen i hånden. Jeg har lavet hans ærme og hans hånd færdig, trukket det op med en spidsblyant og en pen. Så skal jeg have fundet en måde at klæbe det her op på pap, men hvor der er et hul til lampen. Sådan så, at der ikke er noget pap der bagved, for så kan jeg male bag på det bagefter. Så kan jeg sætte lys på, og så kommer der lys i lampen. Så for at kunne lave det hul i pappet, så er jeg nødt til at kalkere ovenpå her. Så jeg kan tegne det, jeg synes skal med, og det, der ikke skal med. Først så laver jeg omridset af Aladdin, og så laver jeg så bagefter det hul, som jeg vil have, der ikke skal være pap bagved. Og vi kan jo sige, at der skal være lidt plads at lyse på, så vi kan sige, at sådan et felt her skal der ikke være pap. Skal jeg bare klippe det her ud? Det skal jo være ret præcist, sådan så at pappet og figuren er lige store, men det er en god takst det her heldigvis. Sådan her er den kommet til at se ud. Hvis jeg klistrer det her op på pappet, og så for inden skærer hullet, så vil det passe lige præcis med, når figuren kommer ovenpå. Kig på denne her. Nu har vi altså en figur, der ligner næsten på en prik den gamle Aladdin. Hans højre hånd er flyttet ind, så han holder lampen. Og hans venstre hånd er også lavet lidt om, så han holder fast. Forskellen er nu, at her
har jeg tegnet lampen ind med stråler. Så når man holder den op mod lyset, skal vi prøve at se, om vi kan få det til at virke i kameraet. Så lyser lampen, ikke? Nå, jeg vil i hvert fald pudse den lidt først. Den er jo helt irret. Det må da være nogle svin, der bor i det bjerg. Men Nureddin skal faktisk også holde en lampe, en dag i måneskin, så her slipper jeg heller ikke for en ny figur. Jeg er jo hurtig som et lyn, og jeg kommer, når du kalder, gennem dette drømmesyn. Sådan. Så kom vi så langt. Nu er hans hænder væk, og der er kommet en lampe, en hvid lampe ind. Så gør jeg ligesom jeg gjorde med Aladdin, at jeg maler den kobberfarvet, og så skal jeg så have sat hans hænder herop. Det er ikke så svært her, fordi der tager jeg bare den hånd og flytter derned. Men den anden hånd skal tegnes på ny. Yes. Så først lige med blyant, hvor de skal sidde. Og bagefter med pensel. Øjeblik. Sådan. Se. Nu blev det sådan her, at her har vi den oprindelige, og her har vi ham i måneskin. Der skal han jo have sådan lidt mere gustent, lyst, hvidt skær, ikke? Den hånd, han holder hernede, det er jo bare den samme, der er flyttet hernede. Så er der tegnet lidt nye arme på ham. Den anden arm her er faktisk den her arm, og den hånd, der er flyttet op, gjort lidt større. Og så er hans holdning ændret lidt. Jeg har løftet hans skulder lidt, fordi han står med lampen og er meget nervøs for at skulle bruge den første gang. Nu har jeg fået klistret ham op på pap, sådan at lampen kan lyse. Men hvis jeg kan få en lille pære til at sidde deromme, så kan jeg få et lille lys i lampen, når han står ude i måneskinnet. Det skal ikke være for meget, jo. Det skal stadig se naturligt ud. Og hvis jeg bliver rigtig god, så finder jeg en måde, hvor jeg kan have den lille pære derinde, og så kan jeg stadigvæk vende ham. Sådan så vi ser ham bagfra samtidig. Nu er det vel den rigtige lampe. Nå, jeg må prøve. Hvorfor gnider du så voldsomt? Jeg er jo hos dig som et lyn. Lige så snart du pudser lampen, kommer dette drømmesyn. Og så er vi også ved at være igennem de sidste scener. Der mangler kun Aladdins palads, som godt kunne bruge en detalje eller to mere. Måske et par tårne. Jeg har prøvet at lege lidt med Aladdins palads. Det her det er work in progress. Men jeg har taget nogle af de ting, jeg havde tilbage. Og det vil sige, at jeg har en balkon her. Det skal vi bruge, fordi Gulnar kigger ud og hører Nureddins stemme. Men der er jo lidt bart derude. Der hører sådan en her til, hvor man ser byen. Den er jo altså ret flot. Den kunne jeg jo godt have stillet op her. Men jeg tænkte, det var egentlig meget skægt at have byen, som hun jo snakker om. Så jeg har en by fra første akt. Den vil jeg så prøve at sætte på og se, hvordan det ser ud. Men den skal jo så være langt. Den skal være langt væk, så jeg sætter den helt her om bagi. Og hvordan ser det ud? Det er sådan lidt sjovt, ikke? Og så havde jeg faktisk også en idé om, at man kunne have nogle tårne, måske nogle lidt større tårne og sådan noget der. Det kan være, at jeg laver et eller andet, som er lidt tættere på. Her er den by. Jeg forstørrede tårnene fra den oprindelige Isfahan-dekoration, klistrede dem sammen på en ny måde, lavede nye mure og huse og satte halvmåner på spirene. Det må man aldrig smide væk. Halvmånerne er lavet af papir fra en chokoladeæske, hvilket er endnu en grund til altid at have fyldte chokolader inden for rækkevidde. Så kan man lave den lille størrelse inde i. Så klipper man dem ud. Så de får en klat lim hver. De 2 halvmåner der.
godt lige bruge det her til at trykke med. Jeg er ved at være ret utålmodig med at få forestillingen klar, så jeg må indrømme, at jeg sjuskede en hel del. Men i den rette dæmpede belysning er det utroligt, hvad man kan slippe afsted med. Sådan. Det var godt, jeg fik sagt, at jeg var dårlig til at skære ud. Tårne, der er limet op på dårlig pap og skåret sjusket ud, kan gøres fine ved at male kanterne sorte. Så fanger lyset dem ikke. Tiden er ved at løbe fra de finere finesser på det her projekt. Ja, kønt er det ikke, men det ser man forhåbentlig ikke, når den kommer op på scenen. Se om højden passer. Jeg har lavet lidt ekstra højde her, fordi hun jo kigger ud af balkonen. Hej lille kat. Så skal vi se, hvordan det ser ud på stedet. Jeg har ingen idé om, det kommer til at virke eller ej. Så vi prøver at sætte hende ind, så hun kigger ud. Ja, det er da ikke helt tosset, hva'? Det går være, der skal flyttes lidt rundt på dem. Men nu prøver vi bare at lade dem stå der forløbet. Ja, så kom vi så langt. Vi nærmer os. Jeg endte med at sætte tårnene så langt bagud, at man stort set ikke ser dem. Men den ægte modelteaterentusiast bemærker dem selvfølgelig straks. Der står en tosset mand derude. Hvad gør han? Han sælger kobberlamper. Det lyder da ikke så tosset. Nu kom børnene endelig hjem, så jeg har en undskyldning for at fortsætte med modelteater, i stedet for at rydde op og lave kontorarbejde. Dejligt. Vi har ganske vist nu ret ind i flere udgaver, men denne her skal kunne noget helt specielt, nemlig gokke et kranium oven i skallen, så det falder på gulvet. Det er en ambitiøs effekt, som for det første kræver, at Nureddin kan løfte armene. Altså, jeg tænker sådan noget, så han ligesom kan sådan blive vred, når han får det at vide. Når han finder ud af, at Aladdin han har fået et slot og alting, ja, det ville være fedt, og hvis han kunne løfte armene. Er det det, vi skal gå efter? Armene ud til siden? Ja. Det kræver, at vi lige tager en fotokopi først. Gider du tage fotokopi, Anne? Ja. Så kan vi lige prøve at lave en tegning af, hvordan han skulle kunne se ud. Vil du prøve at lave en tegning af, hvordan han skal stå med armene? Han har jo sådan, står sådan her, ikke? Cirka bare. Så med sit lange skæg hernede og hår, så har han jo selvfølgelig sin krop. Tegner bare lige lidt hurtigt. Bla bla bla. Så skal vi have armene sådan her op, fordi at... Ligesom en spejlemand? Ja, sådan. Ja, det er også sådan, man plejer at gøre, når man skal lave bevægelige figurer. Men desværre er jo, at så skal vi lave nogle helt nye arme til ham. Ja, og de skal ligne de gamle. Jamen, man kan jo også bare lave dem sådan den anden vej ind, både sådan her. Altså, det er jo sådan lidt, hvad for en vej det skal være, fordi der kan han jo stadigvæk godt gøre sådan, eller skal de bare være. Problemet er bare, at hvis du har armen her, ikke, så kan du ikke løfte den helt op, fordi det ser dumt ud. Der er ingen, der løfter armene op sådan her. Så hvis man har den sådan her, så kan han lettere få armene helt op, ikke? Ja, det er jo faktisk en ret god idé, hvis vi... Ja. Nå, hej Jacob. Der har vi kopien. Godt. Så det Sofia og jeg snakker om er, at hans arm skal gå sådan en lille smule ud af. Var det ikke det, vi snakkede om? Bare lidt sådan der. I begge sider her, ikke? Først så skal vi have dækket den hånd der. Den duer ikke, og den der skal klippes ud. Men så får vi jo hul i ham. Jamen det gør jo ikke noget, så vi kan bare tage en ny fotokopi af figuren der, ikke? Og skal vi også have lavet den spejlvendt. Vi så scanner den og laver den spejlvendt, så vi kan have begge hænderne. Så bruger vi hans hænder i begge sider. Den hånd der kommer til at sidde i begge sider, ikke? Er du klar? Og husk nok at gøre det forsigtigt. Ja, det gør ikke så meget. Vi kan bare tage en ny kopi, heldigvis. Super. Der. Så har vi en hånd, vi kan sætte på der. Og så skal vi bare have spejlvendt den samme hånd til den anden side. Vil du lave de der ærmer? I kan lave fra begge sider. Så blander jeg lige noget farve til jer. Værsgo. Så vi skal bare farve ærmer? Ja, farve ærmerne dernede, så de bliver mørke. Der skal lidt mere vand på penslen, det ved jeg ikke. Så har vi fået klistret noget over skægget, og vi har sat hænder på begge sider, som er tegnet lidt, så de
så de vender rigtigt. Det er ikke helt færdige endnu. Vi har fået malet ned over her, så hans hånd er skjult. Så nu har vi altså underarmene, skægget og hånden er skjult. Så skal vi bare have gjort det lidt pænere. Jeg tænker mig, hvis vi laver en, der bare står, så kan vi lave, så han også kan vende sig om. Nå, ja, det vil faktisk så kan vi male ham bagpå. Okay. Skal vi gøre det? Jo. Så har vi 2 forskellige. En, der kan vende, og en, der er dobbelt arbejde. Men det bliver flot, for der er ikke nogen, der ved, hvordan. Man kan jo ikke vende en figur, om der kan bevæge sig. Så ser man ligesom sprællemanden bagpå, ikke? Så ser man snoren og sådan noget. Så hvis vi laver ham, så han først vender sig om, og bagefter bevæger sig, så vil publikum sige, hvordan gjorde de det? Ikke? Mm. Mange af os, der ender med at arbejde med kunst, jamen, vi har jo sikkert en eller anden lidt hyperaktiv fantasi og en lyst til at leve sig ind i andre mennesker. Det tror jeg, man allerede som barn eller ung kan finde et afløb for i modelteater. Hvis man har et barn, eller som har en særlig sans for det kreative, en lyst til at udtrykke sig, har en fantasi, så kommer det altså i særlig grad til udtryk i modelteaterets verden, fordi man netop kan arbejde med alle disciplinerne. Man kan skabe illusioner med lys, man kan arbejde med det visuelle, med rum, man kan arbejde med tid. Altså, hvis man har lyst til at udtrykke sig, har lyst til at fortælle historier, så mener jeg faktisk, at modelteater er en usædvanlig god måde at få afløb for det for. Så måske er det, fordi vi allerede som børn er faldet i gryden og ikke har kunne lade være, og så har vi fundet ud af, at modelteater var det afløb, vi kunne få for det. Jeg synes faktisk, det er en fantastisk ting at arbejde med, fordi det er så sanseligt, det er fysisk, man skal være til stede. Der er ikke nogen genveje på en eller anden måde. Så nu har vi en figur, nu har vi en vred Nurejdin. Han har faktisk også en lidt anden mund, så han ser lidt mere bist ud. Og så har vi gjort en ting til. Er det ikke rigtigt, Jacob? Vi har malet den bagpå. Det er rigtigt. Wow, her har vi ham bagfra. Det er der garanteret ikke nogen, der kan forstå det her. Nej, men så er det jo bare lige det der, hvordan vi forventer om. Altså, vi har set nogle andre gøre det. Har vi ikke det? Jo, hen hos ham der manden. Jo, det er rigtigt, hvor du vendte pjerret om. Det er rigtigt. Ja, men den er jo nem nok at vende. Det gør vi på sådan en vendefigur før. Det kan vi godt prøve. Og så skal vi jo videre faktisk med ham, der kan løfte armene, ikke? Så blev Nurejdin klar til at blive lavet til sprællemand. Men vi nændede ikke at skære armen af ham. I stedet blev vi enige om at lave 2 figurer. Vil du tage fotokopi denne gang? Ja. En, der kan vende, men ikke bevæge armene, og en, der kan bevæge armene, men ikke vende. Vi skal jo ham til at bevæge sig som en sprællemand. Nu tegner jeg bare lige hans krop her, ikke? Så på en eller anden måde skal vi have armene til at sidde her bagpå. Med nogle snor ned her, ikke? Og så skal man kunne styre de snore udefra. Det vil sige, at vi skal have lavet sådan nogle øjer, det kan gå igennem. Og så skal der et eller andet tungt her, som tynger ned, ikke? Ja. Så har vi haft lidt kvalitetstid igen og prøvet at lave vores første bevægelige figur. Ja. Og vi gjorde jo, som vi havde aftalt, at vi lavede nogle øjer hernede, som snoren kunne gå igennem. Og så har vi lavet det ligesom en sprællemand, at vi har syet den der arm fast. Og så har vi sat noget bly her på. Ja. Og det vil sige, at når man hiver lidt, så bevæger armen sig. Ja. Så Så kan du også gøre det der. Ha, nu er han ja. lukket ind i en hule, altså. Også. Ha. Ja, og så kan man nemlig gøre det, at man har ham her, som man så går rundt med, og der er han vred, og så går han ligesom bare lige bag ved noget, og så kommer den her ud, og så kan han pludselig bevæge armen, ikke? Ja. Jo, endnu en sten på vejen mod premieren er fjernet. Jeg er nogle gange nødt til at minde mig selv om, at det er processen og ikke resultatet, der tæller på et modelteater. Men for hver gang en ny idé bliver født, brænder vi efter at omsætte den til virkelighed. Palazzo skal giftes med en prinsesse. Det er umuligt. Måske især jeg, hvilket er en smule skræmmende. Jeg havde faktisk troet, at modelteater var noget, man ville vokse fra en dag. Hævn! Bevægelig figur. Tjek! Ja. Jeg lavede et mellemtæppe baseret på bagtæppet. I næste afsnit fortsætter vi arbejdet med nye figurer og dekorationer.
Fra at være en fritidsfornøjelse af projektet støt og roligt ved at overtage os. En røverbande. Men hvad gør man, når man er blevet besat af modelteater? Jeg har haft problemer med at sove i lange perioder, for jeg har drømt om modelteater. Det har fuldstændig overtaget mig, og det har været meget dejligt det meste af tiden, men det er også meget rart at sove. Se med næste gang, hvor 9. afsnit ruller af stablen.